Hvad står menuen på i aften? Jamen, min far kommer forbi, så vi er 4 mennesker til middag. Og jeg har tænkt mig at slå noget dej op lige om lidt. Og det er noget, jeg rigtig tit gør, fordi pizza er en glimrende måde at bruge rester på, eller bruge en masse forskellige ting. Så det er det, vi skal lave nogle hjemmelavede pizzaer, og jeg tror, at Lille skal lave noget kage også. Og, altså, det er jo fuldstændig royal mad her på en onsdag, ikke? Det er jo helt tosset. Ja, vi har egentlig bare skaffet et madkort, fordi det er nødvendigt at have nogle penge til side. Men det viser, at det har været rigtig, rigtig godt at have et fast beløb, som man kan bruge for. Fordi det også gør, at man ikke overforbruger. Jeg har lige tjekket madkortet. Der var 180 kroner tilbage, og det er den sidste dag i måneden. Og jeg har lagt lidt penge ud fra madkortet fra min egen konto. Så omkring 100 kroner. Så det passer med, at hvis vi går ned nu og lige ser, om vi kan finde nogle gode tilbud, så går det, som det altid gør, går i 0. Og det er jo bare lige sådan, som det skal være. Så lad os gå ned og se på det. Det som grønthandlere kan, det ligger lidt i navnet, der de har frisk frugt og grønt. Ikke altid lige frisk, som man kan se her. Så man skal lige være lidt selektiv. Det der med, at ligesom at der er grønthandlere, der konkurrerer, jamen så bruger også, at der ligger rundt omkring her for eksempel 5-6 forskellige dagligvareforretninger, så man kan gå ind og kigge i for at finde de gode tilbud. Altid prøve at afdække det, det kan man gøre enten i butikkerne eller gøre det derhjemmefra på nettet. Sådan så at man har styr på, hvor meget tingene koster. Så jeg har lige snuppet med nogle lime her, som jeg tror jeg vil bruge til at lave noget limesaft, når vi kommer hjem. Koge noget vand og skære dem i stykker og hælde over til et sted i køleskabet. Så har jeg fået nogle billige tomater. Også rigtig lækre. Det kan vi jo så bruge til som pizzasauce. Til de pizzaer, jeg har tænkt mig at lave. Og ellers smække nogle friske tomater ovenpå. Altså, hvor får du alle dine idéer til mad fra, og til billig mad fra, når vi går rundt og handler? Jeg har ikke haft særlig mange penge, lige siden jeg flyttede hjemmefra, og altid levet på et skravet budget. Så jeg har været vant til at leve af, at man bruger sin fantasi. Og det er også derfor, at jeg vil aldrig kigge i en kogebog, og så kigge på, hvad der stod på ingredienslisten, og skulle ud og købe det. Jeg vil altid, hvis jeg så en opskrift, så vil jeg se, hvad har jeg? Hvordan kan jeg lave det her? Hvad kan jeg eventuelt erstatte ting med? Så det er simpelthen bare at prøve sig frem. Hvis der er nogle ting, hvis du har en eller anden ret, som du synes, din mor laver her godt, kig på opskriften, se, hvad har du selv? Hvad kunne man ændre? Altså jeg har gjort det ved, at jeg har gjort det her i rigtig mange år at leve på den her måde. Men hvis man selv starter op med det, jamen så prøv bare at tage nogle retter, som du godt kan lide, og så prøv at improvisere lidt, erstatte nogle af de ting, der står i opskriften, eller som du ved, der skal i, med nogle af de ting, du allerede har. På den måde, så får man gjort det lidt mere til sit eget, og man sparer en masse penge. Vi har lige været i grønthandleren, og jeg fandt cherrytomater til 6 kroner for et halvt kilo og 10 kroner for et helt kilo. Og her der har man så Faktas tilbud, som er 5 kroner for 250 gram. Så bare ved at gå ned 50 meter ned ad gaden, har jeg allerede fået sparet 100%. Ikke? Jeg har fået dobbelt så mange tomater for penge. Så det kan godt betale sig at kigge lidt omkring.